Altså folkens, og velkommen til den her video, hvor jeg vil vise jer, hvordan I kan downloade mit julekalendermap, som jeg spiller på igennem hele december måned, og spille på det for jer selv. Og ja, det I simpelthen gør, det er, at I starter med at gå ned og klikke på det link, der er i beskrivelsen, og så kommer I ind på en side, der ser nogenlunde sådan her ud. Det I så gør, det er, at I finder den her den grønne knap her, og så trykker I simpelthen bare på den og trykker download. Så går den i gang med at downloade mappen, og ja, sådan der. Så venter vi lige, og ja, hvis I bruger Google Chrome, så kommer den bare herned. Hvis I ikke bruger Google Chrome, så hvad fanden laver I? Bruger du Google Chrome? Altså, der er ikke så meget andet at sige der. Og den er næsten færdig lige om lidt. Og det vi så kan gøre i mellemtiden, det er, at vi kan gå herind. Vi kan åbne sådan en mappe her ved at klikke på sådan en hernede. Og det så gør, det er, at I går herop og skriver %appdata, appdata, % igen. Og så trykker Enter, og så åbner I den, der hedder .minecraft, går ind i Saves. Og så åbner I den her, fordi nu er den færdig med at download. Finder lige den her frem igen. Og det er det, så det I ender med. Det er en New World ting, der er inde i det her, i den her zip-fil. I skal forresten bruge WinRAR eller 7-Zip for at åbne den. Men det er program, der er meget nemmere at installere, så det vil jeg slet ikke gå i detaljer med. Så ja. Og ja, jeg har den allerede liggende, men ja. Jeg starter filen på destination, men så flytter I den bare over i jeres saves-fil, ind i den her saves-mappe, ind i den her Minecraft-ding. Lukker begge dele. Og så kan vi åbne Minecraft. Kan se. Og logge ind, eller trykke play. Og så skulle vi gerne logge ind lige om lidt. Den texture-pack, jeg brugte under julekalenderen, det var Svags jule-texture-pack. Men den er ikke i, eller den er, ja, den gider jeg ikke vise jer, hvordan man downloader, fordi det er bare at gå ind på deres hjemmeside og finde den. Men jeg kan godt lægge et link til den nede i beskrivelsen også. Så nu ligger den her og hedder julekalender, midt i det hele. Og vi går så ind i den, og så spawner vi hernede, hvor jeg er sluttet af. Vi har alle de ting på mig, som jeg havde, da jeg stoppede, og der er det her skilt her, hvor der står god jul. Og ja, det er faktisk sådan mere eller mindre sådan, I gør det. Og ja, så er der faktisk ikke så meget mere at sige end tusind tak, fordi I så den her video. Jeg håber, I vil downloade mappet. Hvis ikke I vil, så lad være. Der var bare nogen, der havde spurgt efter det, så nu har jeg lagt det op. Så ja, hej hej.